Har du styr på reglerne, når du og dine kollegaer skal arbejde med brandmateriel? Vi har skabt et overblik over reglerne på en let tilgængelig måde via vores nye online-kursus. Hjemme foran din computer introduceres du for lovgivningen, så du undgår fejl. Vi går i dybden med lovgivning omkring brugen og vedligehold af brandmateriel, og hvilke forholdsregler du og dine kollegaer arbejder under, når I skal bekæmpe ildebrand. Vi introducerer dig for anvendelse og tilsyn af brandmateriel, også kaldet brandbekæmpelsesudstyr. Kurset har til formål at gøre dig kompetent til at kunne efterse brandmateriel. Derfor gennemgår vi også vedligehold, lovgivning og sikkerhed og meget andet, så dit brandmateriel altid er up-to-date og sikkert at bruge. Det er nemt at blive opkvalificeret og sagkyndig i tilsyn af brandmateriel via vores online-kursus. Tilmeld dig online på amportalen.dk eller ring til vores support, så du bliver godt klædt på til at varetage tilsyn på brandkæmpelsesudstyr. Du finder direkte link til hjemmesiden i teksten. Vi glæder os til at se dig på kurset.